det skal du ikke. Så kan du selv se det. Jeg lige sige, så kan jeg have frost. Jamen, du har fået noget nyt på igen. Nej, ja. Har du lagt det på? Nej, det har jeg ikke. Det har Mogens og Arne gjort. Mogens? Nå. Kan du ikke godt huske ham? Jamen, det var da meget fornuftigt. Ja. Og kører ikke lidt på tingene. Men, Du skal blive siddende, morfar. Nå. Vi... Hvad siger du? Nej, det vil vi ikke.